Så var vi herude ved det her fyrværkerishow herude ved Krudtuglen. Så de fyrer af om ikke ret lang tid. De fyrer af sådan lige om lidt. Så ja. Ja. Og så filmer vi, når det er. Så filmer jeg, når det begynder. Og så lægger jeg det op her. 600 kroner. Okay. Flot, mand. Kæft, batteri. Mega flot. Ja, det var så sådan et Rio, der koster 600 kroner. Det var hvid, det kunne jeg. Det var sådan Det var hvid, det var så en zink i hvid. Ja, og nu kommer den næste herude. Ej, jeg er egentlig god til at fange det. Så er jeg klar til middag. Så kommer den næste derude. Jeg tror, det er den, der er lyserøde. Så kommer der en mere. Så de står bare lige ved siden af. Ja, så er det dumt. Ja, hvad sagde jeg? Den var flot. De er så kommer lige stille. Ja, for anden sidste er et eller andet. Grøn. Ja. Fuck, de ser højt bange. Ja, og jeg caller den. De siger godt nok et højt bange, men det gør. De ser fede. Det var blå. Den er godt nok også flot. Det er så sådan lidt flot. Så hopper vi over til... Jeg stopper lige hurtigt. Se fyrværkerne, de går derude. Hvis I kan se dem, de der to, der står derude. Det er de der fyrværkere. Hvis ikke man kan se dem på videoen, det ved jeg ikke helt, om man kan. Nu fyrer de det næste af. Kommer der mere? Eller et andet? Et andet batteri. Det her, det koster 100 kroner og er fri at kigge ud. Så hopper vi over til...